Godmorgen, de herrer og damer. Velkommen til min visumdagbog. Velkommen til min visumdagbog. Og jeg har været kontantmodtager, og jeg har aldrig fået et arbejde, fordi jeg var kontantmodtager, og jeg fik kun førtidspension, fordi jeg blev psykisk syg. Jeg har aldrig nogensinde haft et arbejde, der varede mere end et år. Der er ikke nogen firmaer, der vil ansætte mig. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg er mere mørk i huden end andre. Eller fordi jeg har en stor næse, eller ser anderledes ud. Men der er ikke nogen firmaer, der vil ansætte mig, hverken i kommunen eller resten af landet. Og jeg har heller ingen venner, fordi jeg ikke har noget arbejde. Jeg mister mine venner, fordi jeg har været arbejdsløs. Jeg har ingen venner. Det synes jeg er for dårligt. Det synes jeg. Det er rigtigt, hvad jeg siger. Og jeg har været arbejdsløs siden den første dag, jeg gik ud af folkeskolen til år 2010. Så det vil sige, 7-8 år har jeg været arbejdsløs, hvor jeg har hoppet frem og tilbage fra forskellige firmaer. Der er ikke nogen firmaer, der vil ansætte sådan en som mig. Der er heller ikke nogen tekniske skoler, der vil have mig. De tekniske skoler siger, at jeg er for dårlig til en uddannelse. Og firmaerne siger, at jeg ser anderledes ud, så jeg kan få en uddannelse. Så nu er jeg førtidspensionist. Og en dag, hvis jeg bliver millionær, så skal jeg vise jer alle sammen. Jeg skal vise jer alle sammen en dag. En dag vil I gå efter mine fodspor. Synes, altså hun går også fuldstændig ud til grænsen i livet, uden at afsløre ligesom... I skal høre efter, hvad jeg siger. Det er seriøs snak, det her. Altså, da I var i gang med filmen? Ja, hun var... Det for hende, det har været hendes livs rolle. Kan I have en god dag? Hej hej.